til dig, Carlos Villardo. Det er jo ikke ligefrem opmuntrende tal, vi hører her. Hvad er din vurdering af situationen i 2013? Hvad er årsagen til det her fald? Jamen, vi kan se en tilbagegang i færgehusudlejning i 2013, og det er særligt tyskerne. Vi må huske på, at over halvdelen af alle udlandske overnatninger, de er i lejet sommerhuse. Det er jo største parten af alle turister, der kommer den vej ind. Og det vi oplevede sidste år var en tilbagegang, blandt andet på grund af hundesagen om hunden Thor, som bragte utrolig meget vrede og frygt blandt tyske hundeejere, som holder ferie her i Danmark. Vi kan også se, at stigende energiomkostninger er et problem. Men vi smiler alligevel lidt, fordi vi kan se her, at 2014 ser bedre ud. Ja, præcis. Men lad os lige opholde os lidt ved hunden Thor, fordi hvordan kan det være, at de ser på tyskerne, der er påvirket af sagen om hunden Thor? Jamen, det vi oplevede var et decideret forbrugerboykot i Tyskland. Og vi må huske på, at færgehusudlejning skaber en omsætning hvert år på 10 milliarder kroner. De 8 milliarder, det er rene eksportindtægter fra tyske gæster, som kommer og holder ferie her i Danmark. Og hver tredje booking, der er i Dansk Færgehus, der har de en hund med. Vi er simpelthen en foretrukken destination, når vi taler om hold ferie med hund. Og så kom den her hunden Thor, der blev aflivet. Det skabte vrede, men det skabte også frygt for, om man nu fik aflivet sin hund, når man havde den med på ferie. Og der har man altså som samfund et ansvar for at fortælle den rigtige historie, og der svigtede Danmark lidt. Når det kommer til færgehusudlejning, så kan jeg også forestille mig, at det vil være især tyskere, der er interesse i, og svenskere og nordmænd. Ja. Fordi det skaber vel mest i valutakassen, eller er der andre grupper? Jamen altså, 2/3 af alle vores gæster, 66%, de kommer fra Tyskland. Så har vi også en stor gruppe nordmænd og nogle svenskere. Så er der danskerne, og de er faktisk også begyndt at holde ferie i danske sommerhus. Vi havde omkring 2 millioner overnatninger for 10 år siden. Det taler nu op på 4 millioner overnatninger, og det ser vi også i år vil stige. Det vil sige, at flere danskere vælger at holde ferie i Danmark og holde ferie i et lejet sommerhus. Men hvorfor vælger de egentlig det? Fordi vi ved jo alle sammen, hvordan den danske sommer kan være. 17 grader overskyet vejr, det er jo ikke særlig lækkert at stå der og slå smule med en sten. Hvad vil I gøre for at udvikle feriehusoplevelsen? Det vi kan se, det er en stor interesse og en global tendens til at holde ferie i sit nærområde. Hold ferie et sted, hvor du har fred og ro og tryghed, og et sted, hvor du også kan gøre det til en overkommelig pris. Og det er faktisk den kombination, vi kan tilbyde det danske feriehus. Vi har over 250.000 sengepladser i private danskere sommerhuse, som de stiller til rådighed for gæster. Og det skal vi altså styrke os på. Vi skal styrke os på nogle af temaerne, som mange af gæsterne kommer fra. De vil gerne ud at fiske, de vil gerne have nogle oplevelser, og de vil gerne se. Turisme er jo ikke bare en overnatning, det er jo også en samlet oplevelse. De vil gerne møde venlige mennesker, og det kan vi se, at vi har et godt tilbud på. Men noget af det, turisterne også gerne vil, det er jo også at få noget ordentligt at spise. Og det er jo det, der egentlig har været problemet med hele Vestkystområdet, det er, at du sidder og spiser hver gang bølgepap. Så er det ikke også en del af udvidelsen af feriehusoplevelsen, at man måske får højnet standarden en lille smule inden for mad? Der er ingen tvivl om, at vi skal blive bedre til det samlede produkt, og det handler altså også om priser, og det handler også om energiomkostninger, som jo er oppe i vælten. Det rammer også feriehusudlejning, det rammer også turismeerhvervet. Så der er en del at tage sig til for at få flere gæster til landet, men det ser ud til, at de kommer her i 14. Bare der ikke kommer en ny tursag. Tak skal du have, Carlos Villardo. Tak. Ringkøbing Landbobank har netop fremlagt regnskab for første kvartal, og det viser en solid fremgang. Regnskabet viser, at bankens resultat før skat steg med 44% til 176 millioner kroner i første kvartal af 2014. Det ser en stigning i antallet af udlån, flere kunder og 10 millioner kroner for bankens salg af Nets, der medvirker til det gode resultat. Den svenske netværksgigant Ericsson leverede langt under de ventede regnskabsresultater i første kvartal af 2014. Omsætningen faldt kraftigt, og det var især ramt af et fald i salget i Nordamerika og Japan, der skuffede. Også overskuddet var til den sløje side. Og med et kraftigt fald i indtjeningen er skibsmotorgiganten MAN Diesel og Turbo kommet under pres. Rederier køber i stigende grad mindre og billigere motorer til skibe. Samtidig har containerskibene sat fart ned, og det gør ondt på bundlinjen hos kronjuvelen i Danmarks maritime udstyrsdivision med lidt over 2.000 ansatte. I de seneste regnskab var indtjeningen i motordivisionen mere end halveret i forhold til sidste år. Danske Rambøll har købt stort op i Finland og er nu den største rådgivende ingeniørvirksomhed i landet. Rambøll har opkøbt en finsk konkurrent og har nu i alt 1900 medarbejdere i landet. De nye medarbejdere i Rambøll har især speciale inden for byggeri og projektledelse.
Aftalen træder i kraft i juni, når handlen er godkendt af den finske konkurrence- og forbrugermyndighed. Jeg beklager lige lidt koks med billederne. Jakob Holman Willumsen, du står med direktøren for Rambøll. Hvad er tanken bag opkøbet? Ja, tanken bag opkøbet er først og fremmest, at de gerne vil vokse på nærmarkederne, altså i Skandinavien og i Norden. En mindre sidegevinst ved det her opkøb er så også, at det er en slags brohoved til Rusland, kan man sige, fordi de med opkøbet også overtager et mindre kontor i Rusland. Mr. Jens Peter Saul, how will Rambøll as a whole benefit from this purchase? If we first look at Finland, we've always had a market-leading position within transport and environment in Finland, but we weren't as strong as we wanted to be in buildings. And with this acquisition, we will move from a fifth position to a number one position and add a lot of services in the building space, but also in project management for buildings and for the transport area to our service, which will make us the leader in the Finnish market. During the last 6-7 years, Rambøll has grown remarkably, and you now have around 10,000 employees. Is it possible that you can grow too fast? Of course, we always focus on how much can we handle. And if we look at this one, we've got a specifically strong management team in Finland that can help us to successfully integrate that, while we also look at other acquisitions abroad. So you're looking at other acquisitions abroad? Yes, obviously it has been a declared strategy for us to grow internationally. That has always been a core part of the strategy, but also making more acquisitions also in the Nordics. We always said if we want to grow more in the international space, it is important for us to also strengthen ourselves even in our home markets, which is the Nordics, so that when we make the big jump, that we don't have a problem at home in the markets that we've got our strongest businesses in. Thank you. Verdens største teknologifirma Apple kommer i aften med sit kvartalsregnskab. Ugen byder på adskillige regnskaber fra amerikanske teknologiselskaber, men som altid så er der ekstra stort fokus på Apple. Apple har med sine iPhones og iPads længe været i førertrøjen på gadgetmarkedet. Men på det seneste, der er konkurrenter som Samsung og Google begyndt at hale ind på Apple, og det er noget, der bekymrer investorerne. Godmorgen og velkommen til dig, Michael Bohr. Du er chefrådgiver, aktierådgiver i Nordea. Hvad er der af forventninger til Apples regnskab? Forventningerne de er faktisk sådan, lidt begrænsede. Vi forventer, at Apple de vil have en omsætning, som vil være omtrent uændret i forhold til sidste år, og tilsvarende med overskud. Det her det er en forretning, som er veldrevet, men det er også en forretning, hvor væksten den er forsvundet. Så hvor presset er Apple også af sine konkurrenter, primært Samsung og de andre Android-telefoner? De kan godt mærke presset. Altså, vi har kunnet observere over de sidste 2-3 år, at Apples lønsomhed er faldende. Altså, og det er et tydeligt tegn på, at de oplever mere prispres, fordi konkurrenterne de nu også har fået nogle attraktive produkter på banen. Men vi har også kunnet se, at over de sidste kvartaler, så har Apples lønsomhed stabiliseret sig. Den falder ikke længere. Og det fortæller mig, at Apples konkurrenceposition den er blevet lidt bedre, end den var, hvis vi går et år eller 2 år tilbage i tiden. Men en ting er konkurrencesituationen, der er også noget om produktudvikling, og markedet venter vel spændt på, som de plejer også, om Apple lancerer nogle nye produkter. Hvad er det for eksempel for produkter, markedet håber på, at Apple kommer med? Altså det vi for alvor håber på, det er, at de kommer med noget helt nyt. Det, som der virkelig skal sende aktien opad, det er, hvis de kan komme og få en ny cylinder på vækstmotoren. For den eksisterende Apple-forretning, den vokser som sagt ikke. Og det vi håber på, eller det der ser ud som om, at der kommer i første omgang, det bliver sandsynligvis et iWatch, altså en eller anden form for ur med en masse funktionalitet indbygget. Og det er præcis det, der skal til for at genskabe væksten i Apple og få alvor sende aktiekursen opad igen. Så vi holder øje med iWatch. Tak skal du have, Michael Bohr. Og vi skal ind til dig, Kasper Schrøder. I går var den bedste aktiedag herhjemme i næsten 2 år med en stigning på 2,7% til de danske aktier. Men her fra morgenstunden, der er stemningen ikke helt så høj på børsen. Er festen slut? Måske en lille bitte smule slut. Der danser sig ikke ligefrem på bordene. De danske aktier falder en lille bitte smule fra morgenstunden. C20 Cap er nede med 0,2%. Og det er også nogle af de aktier, der steg mest i går, der falder i dag. Som en slags modreaktion. Genmap og Vestas er blandt andet nogle af de aktier, der ligger nederst i C20. Så det skal nok ses som sådan en lille pause ovenpå den jo også temmelig voldsomme stigning i går, hvor Danmark var Europas mest stigende aktiemarked. Inden for en times tid, der får vi tal for erhvervsforventningerne for Europa. Hvilken betydning får de?
Ja, det er de her tillidstal, PMI-tallene, som alle investorer følger nøje med i. Klokken 10 kommer de for hele eurozonen, som samlet. Vi får også detaljer om Tyskland og Frankrig. De får stor betydning, for de kommer til at give en retningspil for væksten i Europa, som stadigvæk er skrøbelig, selvom den er på vej fremad. Den vakler lidt derude. Man vil gerne have den op i tempo, man vil gerne have den til at stå bedre på benene. Og de foregående år, de seneste par år, der har det været sådan, at det sådan set er gået meget godt til et tidspunkt i foråret, og så er tingene ligesom gået i stå. Og et af de første steder, man har kunne se det, det var i PMI-tallene. Det er derfor, de her tal, de er temmelig vigtige, når de kommer om en halv times tid, er det faktisk jo. Vi venter spændt. Tak skal du have, Kasper Schrøder. Vi har talt om det i overvis, at der er penge i diversitet. Alligevel så er der en udpræget enshed i de danske virksomheders ledelsessammensætning, og det spænder ben for innovation og for vækst. En ny Grens måling viser, at 54% af de danske topchefer, de har ikke nogen strategi for mangfoldighed i deres egen virksomhed, og det kan aflæses på bundlinjen. Velkommen til dig, Heidi Rotbøl Andersen. Du har i mange år arbejdet systematisk med diversitet og inklusion i virksomheder. Hvordan kan det være, at det er så vigtigt at sammensætte en virksomhed af folk, der ikke ligner hinanden, der ikke er kloner af hinanden? Det er fordi diversitet betyder jo, at man får en innovativ kultur i virksomheden, som gør, at man får fundet frem til nogle bedre løsninger, end hvis man bare gør, som man plejer. Men innovation og inklusion osv., er det ikke bare modord? Nu har vi i Living Institute arbejdet med det i 10 år, med at øge diversitetsgraden i virksomheder. Så for os er det bestemt ikke et modeord. Og samtidig kan man sige, at al forskning viser, at det har en direkte effekt på bundlinjen, om man har diversitet i sin virksomhed eller ej. Så mode, nej, der er penge i det. Men er der ikke også noget om virksomhedens størrelse, at små virksomheder ikke har ressourcer til diversitet? Overhovedet ikke. Altså det koster jo ikke mere at rekruttere bredt, end at rekruttere homogent, kan man sige. Så der er ikke nogen omkostninger forbundet ved det som sådan. Hvordan kan det være, at så, når nu det er sådan, at du siger, at det kan aflæses på bundlinjen, der er en masse fordele i det, det styrker innovationen osv., hvordan kan det så være, at der er virksomheder, der fravælger diversitet, hvor du har rip, rap og rup siddende, du har lyshårede mænd på 30 år, de ligner alle sammen nogen, der kommer ud fra den samme fabrik i Kina? Ja, jamen fuldstændig. Men har I fejlet med jeres budskab? Nej, det tror jeg ikke. Altså jeg tror, at de virksomheder nok tror eller mener, at der er en fordel ved at have en meget homogen arbejdsstyrke. Og man kan sige, at det har de faktisk også til dels ret i. Fordi hvis man ikke håndterer diversitet og lærer at udgangspunkt kontraproduktivt. Så det er en god idé at ansætte homogene teams, men det man kan sige, det er, de går glip af den konkurrencefordel, der er i at håndtere diversitet og så få det i spil. Lige før hørte vi om en Grens måling, der viste, at 54% af de danske virksomheder, de har ikke en strategi for diversitet og mangfoldighed. De går jo glip af en hel masse. Hvad er dit besked til dem? Jamen det er, at jeg tænker sådan, hvis de sådan 5-10 år frem i tiden stadigvæk tror, at de kan rekruttere homogent, så tror jeg, at de tager fejl. Fordi det kan man, altså den virkelighed vil simpelthen ikke være der til den tid. Og dels så vil de jo blive overhalet af deres konkurrenter indenom, dem der har formået at mestre diversitet, og som udkonkurrerer de virksomheder, der er homogene. Så en ting er, at virkeligheden ikke længere er til det. Virksomhederne vil måske heller ikke være det, hvis ikke de får lagt en strategi. Nej. Tak til dig, Heidi Rotbøl Andersen. Velbekomme. Og husk, at TV2 Finans er naturligvis også på Twitter, og vi er tilbage med mere finansdel lige efter 12 nyhederne på gensyn.